jeg bare ikke rigtig nej, og så er det... Bruger du ikke alligevel? Nej, så meget tager de heller ikke på. Det er bare sådan, der bare vil pakke sammen og videre til den næste. Nej, det får jeg. Var det ham, der blev? Ja, det er ham. Så var du kan bare gøre den basic. Hvor gør du af den så? Ja, det er fint. Hun sidder også. Crazy ligger og slapper af. Jeg også skal have chancen for at løbe den sidste dag. Man bliver bedre på planen. Den rammer stortungen lige om lidt. Det er ikke godt for noget. Du kan bruge sig af det jo. Det er meget lidt. Det skal det være. Ja, det er godt. Måske også lige morgenmaden, inden man kørte herover. Ja. Smil! Ja, det er billeder. 1, 2, 3, agility! Ja, jeg er i stand til at fik hun et gavekort til det sted for. Fødselsgave. Sidste brud. Jamen, det har jeg fået at vide. Det er ikke til film. Ej! Ja, det var der også. Så skal vi snakke lidt. Jeg synes, det var... Jeg får nogle gange. Skælskør, 4. august. Jeg ved godt, der er mange, der ikke kan. Bare nævne det. Jeg kommer dernede, og jeg vil så gerne have, at I også kommer, fordi så har jeg nogen at snakke med. Jeg kan godt blive hjemme. Du har heller ikke nogen hunde at løbe med. Nej, du det. Ja. Karen har også tilmeldt sig, men det er et rigtig godt stævne, og det er rigtig godt, hvis der er nogen, der gerne vil ud og løbe lidt. Der er 4 løb på dagen, 2 om formiddagen, 2 om eftermiddagen, og ja, som sagt, vi har flere, der skal afsted. Men ellers så skulle det have en form for interesse. Ring, skriv, hiv fat i Mette, hun... Så bliver jeg alligevel blandet ind. Ja. Hun ved alt om det der tilmelding og alt sådan noget, det har jeg pænt blandet mig udenom. Ja, også det har du blandet dig udenom. Ja, det ordner du også for. Ja, det ordner jeg også for dig. Så skulle man have lyst, det er et rigtig hyggeligt lille stævne. Det er det. Ja. De er der er 2 dommer. Det vil sige, at om formiddagen er der 1 dommer, og det er jo dommerne, der tegner banen. Om eftermiddagen er der sådan en anden jeg så på tilmeldingen. Og det ene sæt baner om formiddagen, de var meget nemme. Niveauet gik sgu lige op om eftermiddagen, da den anden dommer kom på. Men det er okay, hun målte min hund ned, så hun... Ja, så Hun er god nok. Har du meldt dig, Pia? Nej, ikke endnu, men det er absolut planen. Ja. Nå, men så vi er flere, der skal afsted i hvert fald. Ikke? Jeg skal bare lige have taget mig sammen til at gøre det selv. Jeg plejer at have folk til den slags. Der er altså en hård konkurrent den weekend. Han kan få til. Hvem er konkurrent? Copenhagen Classic Grand Prix.